Jeg har den store fornøjelse at introducere dagens taler og lede os igennem eftermiddagen. Det er nemlig sådan, at der ikke blot skal tages ét spadestik, der skal tages hele to spadestik i dag. Jeg har glædet mig rigtig meget til i dag, fordi i dag er en dag, hvor vi starter endnu et nyt kapitel i forhold til Københavns Havn. Når man sådan kigger lidt tilbage, da jeg var barn, der var havnen sådan et sted, hvor man ikke rigtig kom hen. Jeg kan huske, at min mor bad mig om at blive langt væk fra havnen, fordi det var skummelt. Og hvis vi så ser, hvad der er sket i dag, så er der sket en helt vidunderlig forandring. Vi har fået havnebade, vi har fået mange smukke, prægtige bygninger. Der er kommet havnebusser, og der er kommet promenader og byrum, som er til stor glæde for københavnerne. Visionen for bryghusprojektet er at skabe et sted for københavnerne og for dem, der kommer til byen, og få skabt en ny destination på et sted, som er lidt ikke kendt af så mange, og ikke været brugt til så mange ting de sidste mange år. Det bliver et samlingssted, og kommer til at hænge sammen med bygningerne hernede i det hele taget, omkring temaerne byudvikling, byggeri, arkitektur og design. Så kommer der til at være nogle dejlige lejligheder oppe på toppen, og restauranter hernede i bunden, og forskellige andre ting. Det har været en stor idé i hele projektet her, at skabe en bedre forbindelse mellem indre del af København, middelalderbyen og Københavns Havn. Det er ikke rigtig forbundet så godt sammen i dag. Vi københavner bruger ikke havnen godt nok og tæt nok. Så vi har lavet en stor en trafiksikker passage under huset og forsøger at lave nye promenader langs med havnen. Faktisk bliver det sådan, at om få år så bliver hele inderhavnen konkurrent til søerne som den mest attraktive løberute. Vi får forbundet alle hullerne, der er med broer, og vi får skabt helt nye havnepromenader hele vejen fra Fisketorvet og ud til den lille havfrue. Og indtil da skal håndværkerne så i gang. Jeg ønsker alle held og lykke med anlægsarbejdet. Tusind tak til alle, der har bidraget for, at vi er kommet så langt og nu endelig kan komme i gang. Tak for ordet og god vind med projektet.